Velkommen til iPad tekst 4. Nu ser vi på, hvordan du kan indsætte et link i en tekst. Jeg starter med at åbne mailen fra før, fordi det kunne måske være rart for min ven at have et link, så hun kan gå direkte ind og se noget om hotellet. For at finde linket forlader jeg lige mailen her et øjeblik ved at trykke på hjem-knappen. Gå ind i Safari-browseren, og som du kan se op for oven heroppe, jeg har allerede søgt på Porto Mar, Hotel Madeira, og det har givet en række links her, henvisninger til forskellige hjemmesider. Og Porto Bay kom hernede er formentlig udmærket. Den er ved at komme frem her, og der kommer så en masse. Der har vi faktisk hotellet. Vi kan se billeder derfra, og så videre, så videre. Så det link vil jeg gerne gemme til at bruge i den her mail. For at gøre det, trykker jeg på knappen igen ud af boksen fra oven til højre. Den der. Og der får jeg mulighed for at kopiere linket her på det nederste panel, så jeg trykker på kopiere. Sådan. Forlader Safari igen ved at trykke på hjem-knappen. Åbner for mail ved at trykke på mail-knappen, og så er vi tilbage igen. Så vil jeg gerne sætte linket ind et passende sted, så jeg trykker inde i teksten, og lad os gøre lidt plads til linket, og holder fingeren nede, og så kan jeg sige sæt ind, sådan der. Så kommer hele den her lange tekststreng, der er understreget og blå. Og det betyder, at hvis min ven her bare trykker på denne her blå tekststreng, så vil den hjemmeside, som jeg lige valgte, som handler om Porto Bay, det vil sige hotellet her, dukke op på hendes iPad eller computer. Så nemt er det at indsætte et link. Tak fordi du kiggede med.